vores lille kattemis. Se. Ja. Få noget mad. Masser af mad. Ja. Du er simpelthen så sørgelig. Folk, der ikke passer ordentligt på dig, hva'? Nu er der alt for meget mad. Hvor skal jeg spise fra? Det kan også være, at den ikke kan lide det. Godt nok lille. Hvis den er så syg, så kan det også være, at den ikke kan spise noget. Nu har den fået lidt.